Hej allesammen, velkommen til den her video. Ny sæson. Ja, okay, ja, godt. Og så hopper jeg ned i den her, den her luftballon. Hvad skal vi spille? I en luftballon. Okay, ja, godt. Dan kan finde lige ud af, hvad vi skal spille, så køber jeg lige ballpasse imens, jo, ikke? Fordi det skal jeg jo gøre, ikke? Fordi det er sæson 8. Lad os lige se her. Og ellers køb der. Er vi klar? 3... To, jo, jeg bliver skåret. En. Jeg købte ballpasset. Hvem? Nej. Hvad? Sagde du hvem? Brr. Okay, den gør altid der. Okay, godt. Ja, godt. Så, ja. Og der kommer et eller andet, slags enchantment table ting. Hvor det var? Ja. Hvor har det musik? Ja. Og Albert, har du egentlig spillet? Nej, jeg har ikke spillet. Ja, ja. Jeg har spillet 4 runde. Der er en, der hedder Asian. Se, og der er man kan se sit... Jeg tror ikke, jeg er nødt til at kilde på. Okay, det er lige meget. Men jeg går ikke man. Hvad har jeg? Nej. Okay, det er musik. Lad os lige gå lidt op i. Ja. Det er musik. Og vi klipper frem til næste match. Jeg gør ja, så. Okay, så fordi jeg ikke har noget kilde på. Okay, så jeg har fået kilde på at vinde i game, og whatever, altså der. Jeg har Evelyn kilde på. Okay, så ja, der kommer musik ind i spillet. Vi har 150 HP. Og ja, der kommer sådan en ting over vores... Der er ikke noget spil. Hvor over vores avatar. Musik. Godt, lad os pushe kun med det samme. Jo, ind i spillet, der er musik. Lad os pushe kun med det samme. Jeg plejer ikke at være musik i spillet. Se, der kommer sådan her. Og man skal have mastery points, og det skal man i at dræbe folk og tage sengen. Godt, vi pusher dem. Og eller, jeg så en clip på YouTube, ikke? Hvor der var nogen, ikke? De fik sådan sygt meget. Fik sådan 36 mastery points. Ja, der er der sådan ja, en udlægning ting. Det ser så mærkeligt ud, det her ting. Og armory er væk. Ja, rip armory. Godt, vi kan blokke næste. Åh ja, men jeg har... Okay, ja, sådan noget. Nej, vi pusher ikke dem, vi pusher det her. Nå, det der, nej, det er rigtigt, selvfølgelig. Men altså, jeg vil... Okay. Lad mig lige tage seng, ikke? Nej, jeg tager seng. Jeg har den, bro! Jeg fik den! Du er klar. Tak. Du er du? Nej. Får du den? Nej, han er søst et... Oh my god. Jeg kan se på hans liv, han er et HP. Jeg kan se det på hans liv! Han har et liv! Se, nu har jeg to mastery points. Jeg har 5, hallo. Hvad skal jeg opgradere? Hvad er egentlig godt at opgradere? Har 5? Ja, fik der 6. Måske sådan noget svært, tager det svært. Jamen, jeg ved ikke, om jeg skal opgradere mit svært eller safe. Eller hvad safe? Nej, dækker. Nej, ikke til han dækker. Det er nu det værste. Men jeg skal jo på den. Så gør jeg. Jeg gør det. Så gør det. Kom, jeg går den med den. Opgradere den igen. Du gør det. Kom nu, Abbey. Okay, så opgraderer jeg også lige mit armor her. Det er bare med, at jeg synes, at det lægger mere end... Skal vi også bare lige opgradere min bue buff? Nej, jeg gemmer. Jeg har en dansk inden på spillet. Ellers er det bare en af dine venner. Den slår faktisk rimelig hurtigt. På YouTube så jeg, at den ikke slås. Hvad er der en, der flygter fra mig? Ind i midten? Lige han. Ja, han tilhøjler væk. Men sagde du, der var en dansker eller sådan noget? Ja. Den i spektet, du. Og jeg ser. Se, det er derfor, man skal have siphon, så man kan teleporte, ikke? Men jeg kan ikke se din name tag. Jeg kan heller se dit. Nå, men selv fordi vi er teammates. Det giver ingen mening. Nej, det er min! Hvor mange mariller har du? Jeg har 6, hvis du giver mig den. Jeg har 3. Brr. Ingen af jer alle sammen så lige det der, okay? Så ja, ingen af jer så det der. Åh, der kommer en... Der er nogen herinde, pusher mig. Ja, jeg tror lige. Haha. I don't know, hvad det egentlig var, okay? Men altså... Hvordan fik jeg...
Wee. Oj, sådan der, jeg er tilbage til basen. Nu skal jeg dernede derfra. Jeg har 5 nu. 5 hvad, apparater? Den der pusher mig, den der kommer ind i midten. Lad os hende, tror du ikke, jeg dræber. Han kommer ikke ind, vel? Jeg teleporter på begge. Og jeg har nogle flere her. Skal vi opgradere daggeren? Nej. Eller ammo. Så gør det, at jeg er lidt i. Opgradere daggeren. Så jeg får mastery points sidste tid. Sådan, nu kan jeg købe en bue. Jeg kunne tage mine briller. Jeg skal bare 2 mastery points. Nu skal jeg købe first room. Men ja, nå, jeg fik lige. Hvad skal jeg prøve? Har du set, man kan købe headhunter? Ja, det så jeg godt. I en video, men jeg har ikke set det lige nu, vel? Og jeg opgraderer buen, så måske ikke har fået kvalitet for snart. Godt, lad os push dem, vi vil siden af hjem. Please, jeg skal spille. Der er en dansker. Der er en dansker, Albus. Nå, det er ham der. Hvem? Det er ham der. Hvem? Det er ingen anden, jeg ved ikke, hvem det er, okay? Eller det er ingen anden. Sigurds venner, okay? Oh my god. Nå, no, han var for sent på den. Du kan ikke lige dig der, hvis du ser på den her video. Jeg ved ikke, hvad du hedder, okay? Så ja. Har du Abba, hjælp mig. Push dem. Du har søgt din crossbow. Ja. Bro. Har du ikke? Nej. Hey. Jeg har ikke så mange brædder, du ser med som. Og jeg tager sengen, Åh, Dem! Abba, det er sygt, dog. Fik den. Og jeg tror, mit ting glitchede. Jeg er level 7. Jeg er entity, der er sygt meget. Kom nu, fum. Nå, på den her. Øj, ud ved den her. Hvad smager jeg? Jeg skal tage... Jeg skal have den der sag, nu kan jeg få crossbow. Og så lad os opgå den og armor også. Skal lige nej, jeg har ikke råd til... Har du 2 amareller, så jeg kan få? Nej. Men nu skal jeg bare lige opgradere sværet. Jeg opgraderer armor igen. Jeg kan ikke opgradere sværet mere. Der! Nå, der er en, jeg kan ikke opgradere mere. Okay. Kom, Abbe, lad os få stjerne. Jeg skal bruge 2 amareller, ding, og du sætter bare med alle sammen. Og Abbe, kan blive... kan blive, hvad nu... økse. Og jeg er stikkes. Økse? Okay, det er jo. Eller måske på det lige her iron. Men kostede hitterne ikke 20 amareller først? 25. Nej, 25. Kostede den ikke? Okay. Nej, helt den 25. Men jeg skal lige have iron svær. Brr. Skynd dig lidt så. De står og crafter en mulig nummer. Okay. Jeg går og ødelægger deres kanon, mand. Ja, nu kommer jeg. Jeg har ødelagt deres kanon. Hvad har han ham der? Okay. Hvem er det der? Er det pink? Okay. Ja. Jeg tager deres ting, okay? Casting klub og diatim. Hvad der? En ramt. 26. Og jeg lå. Bra, jeg er død. Fik jeg ham ikke? Jo, og du fik deres ting, ikke? Jo, jeg fik deres ting. De har Team Generator 3. Ja, det var derfor, at jeg døde. Ved hvad? Ved hvad? Minger. Den bok. Hvorfor starter jeg? Vent lige på mig, hallo. Vent lige med at stå en champion. Ja, hold lige umbrella. Du gør. Bro, det er fordi, du kigger ind. Okay, giv mig lige 2, please. Jeg skal have. Tænk, jeg kommer over til at have space nu. Kom. Og i Siphon, den er engang særlig god, okay? Man skal bare opgradere sværet, okay? Hallo, Abba? Så ved I det. Hallo, Abba? Hallo, Abba? Abba, der er en bok herovre. Ellers er det bare kun mig, der kan se. Og der er en, der har en butter. Antenne jeg markerer, jeg markerer, ja. Hun der? Det er bare en normal en. Hoha, jeg klapper ham. Han er low, eller... Den rammer ham en gang. Kom så, teleport til ham. Jamen. Jeg tror ikke, at man kan købe... Vent lige med, kun til... Emeraldsvær. Jo, kan man, det kan man. Jeg kan godt. Nej, jeg kommer til at teleporte på... Oh my, hvor er jeg dum. Oh my god, hvorfor teleporter? Det er fordi, jeg troede penge på vores base. Oh my god. Hvorfor går jeg over til det der? Det er lidt meget. Men, jeg ramte en! Bare lige ved med at gøre. Okay, hallo, opgrader ikke opgrader Siphon, jo mindre I gerne vil. Ja, det vil jeg ikke. Men bare lad være med at opgrader Siphon. Se. Okay, det er det bare jeg skal lige købe ammo.
Vent lige med at gå ind. Og vent, hvad? Diamond? Ja. Sådan, der er alt. Og jeg går ind til dem, ja. Lad os se, om jeg får noget guld. Nej, har du guld? Og rød? Hvorfor den glitchede den ikke sådan? Nej, jo, den er sådan lidt omvendt. Okay, ved. Hvor mange guld har du egentlig? Jeg kan lige der. Ups. Hvad der? Jeg har sindssygt meget på, jeg får bare uendelige kister. Er du ever mødt for nu? Haha. Jeg skal prøve. Og guld! Hvor? Jeg fik 100 guld! Oh! Oh my god! Jeg har 100 guld! Oh my god! Jo! Oh my god! Nej. Nej. Når den her video, nej, eller du kan ikke se det, hello. Når den her video kommer ud, ikke, hello. Hello, hello. Oh my god. Nej, nej, hello. Det er din skærm. Åh, hello, deal. Nå ja, hello, vi snakker på Discord, hello. Altså, dog, hvor skulle vi ellers snakke, ikke? Okay, deal, det er min skærm. Nej. Jeg er også 29 mareller, men. Nej, just joker. Jeg ved, det joker, bro. Oh my god. Jeg ved, det joker. Kig på min skærm. Kig på min skærm. Hvad? Det tager vores seng, jeg er ligeglad. Kig på vores skærm. Eller kig på min skærm. Hvad? Nej! Hallo, giv mig dine ordapper. eller, jeg køber bare så mange kister, hallo. Hallo, jeg har også mig nu. Okay, lad os se, hvor mange får. Jeg fik ikke 20, du kunne få 10, så. Sådan der. Nej, ain't no way. Nej, ain't no way, jo. Nej. Jeg får kun komme næsten. Fik du en guld? Jeg har 46 mareller. Hvorfor ryster min sted? Man kan bare høre lyden. Bræh. Jeg har 37 diamanter. Jeg har 8 gold, så jeg skal lige... Hallo, jeg har 21. Hallo, jeg skal... Lad mig se. Nå, det var meget mere. Jeg skal have mareller, mor. Hallo, jeg har 23, altså. 23? Oh, har du mange. Ja, kan du give mig noget? Skal jeg også lige opkalde den sidste her, så får jeg den der... Det ligner en gris, hallo. Det ligner en gris. Hallo, så skal jeg sgu bare købe en mareller, så. Eller hvad? Nej, jeg skal ikke bare campe her, altså. Jamen, jo, det er det, jeg tænkte, ikke? Altså, jo. Jeg har ikke engang kørt på, så. Den der søs, den der lyden giver mig søs på. Og det er så ikke, synes det der, vi fik det på kamera og det hele. No. Prøv at tryk. Jeg teleporter også til mig. Eller hvordan dasher man det? Det gør den bare automatisk. Nej, men det gør den ikke for mig, sådan. Hvad for ingen? Den er... Dasher ikke for mig. Hvis der er sådan en person, så gør den det sådan på personen. Så en gang, ikke også? En gang så gjorde jeg det. Nej. En gang bygger jeg op her. Ikke også? What the? Jeg hakker dig. Hvad fuck er den her animation, mand? Du byggede op og så hvad? Oh, jeg har 41 emeralder. Bro, jeg kunne købe hætteren der lidt. Skal jeg købe hætteren? Nej, jeg tror ikke. Eller ja, det bestemmer du også. Jeg har 14 guldæbler. Har vi taget dig seng? Nej, det har vi ikke engang. Jeg synes, den her lukken giver mig søg stress. Det kan jeg ikke, Abba. Hvad kan du? Fordi jeg skal først give Forge, og jeg har kun... Og jeg har kun 2 mastery. Hvad står der skyder på mig, eller hvad? Jeg blev ønsket, at kunne give en anden mastery point. 34! Det er sgu da en. Hvad? Hallo, Abba. Jeg skal have mastery points. Jeg skadede ham 34, eller du? Men så lad os komme op og angribe ham. Hvor jeg har... Den der lyd, den giver mig søg stress, eller du? Lad mig... lad mig lige købe en tilbud, altså. Ej, hallo, det er sindssygt, det der. Jeg har 19 emeraller, hallo. Giv mig lige en, eller nej, ikke emeraller, diamanter, what the? Er du opkom? Jeg skal bare lige bruge en diamant, eller du? Og det er sommerferie, det er helt glemt at fortælle. Jeg håber, I også er sommerferie.
Ja. Jeg tror heller Sigurd han sagde til mig, at han allerede har haft sommerferie. Sigurd sagde til mig, at han allerede har haft sommerferie, altså der no way. Hjælp mig. Hvordan hvis han sagde så? Altså det er lige meget heller. 37 mand. 37. Kan man købe potato kort? Hvor han har så. Det er mig der skal tage dem ligesom. Skyld, men altså. Han skal dø. Når han skal dø, skal han dø. Ah, jeg kunne ikke. For jeg fik ikke engang noget. Men en rød? Vi spawnkæmmer ham bare. Åh, oh, ja, god idé. Fordi så kan, det var ligesom det tænker han sagde, så kunne man sådan outgear dem, eller sådan. Der er no. Jeg har stadig ikke to. Altså, vi har allerede vundet, jeg ved ikke. Han røg bare ned i vojten. What the, jeg har ikke dræbt ham endnu. Jeg har ikke dræbt ham. Jeg skadede 83. Måske han næsten ligesom meget som Razorblade. Nej, ikke 83. Hjælp. What? Han er hacker? Hallo, hjælp mig. Jeg ser det, hallo. Jeg poker, jeg kommer over til dig. Nej, lige meget. Nå. Jeg har ikke. Jeg hjælper ikke. Det vil jeg godt. Sådan der. Ham der er nede. Ham der er low. Vent. Lad mig dræbe den. Åh, han er low. Ham der er low. Ja, godt. Åh, jeg også ham der. Der er også en der. Jeg har 2 bro. Bræ. Hvorfor kan jeg ikke? Han er crash bro. Død. Åh, du tager nabber. Hallo, Abba, jeg står ved kun 2 mastery points. Jeg har også kun 2. Måske kan vi ikke opgradere mere nu. Jo, men måske kan man ikke. No, nu kommer den der musik igen. Jeg kan købe en kiste igen. Imagine, jeg bare fik den igen, ikke? Nå, men Abba, jeg skulle jo tage det der seng, jo. Nå. Jeg fik en lige med en gang nu for at tage det seng. Hvad level er du der? Mig? Ja, hvad level er du? Level 10. Det er også, og jeg fik ikke. Okay, jeg er næste level 11, okay? Men altså. Jeg skal bare det gjorde ikke. Det gjorde ikke så meget, altså. Skal vi bare spawn camp? Vi kan godt, vi kan jo sagtens dræbe dem, altså. Men altså, jeg ved ikke. Vent. Brr. Det er jo også lige købe fireballs. Imagine, du fik en guld. Nej. Men den er ikke rundt om kisten, men den er sådan oppe i, eller sådan igennem. Ja, sådan. Nemlig. Ja, det så jeg også. Det giver ikke engang mening, det der jo. Den er opdateret, den er faktisk som lige en scene nu. Plus at jeg fik guld, så ja. Den er dårlig, synes jeg. Jeg har fået guld før, hvor jeg fik hele tiden, så. Det er ikke. Men så mangler jeg at få én guld, hvor man får tyrmoreller. Jeg ved ikke, om jeg fik tyrmoreller, da jeg havde 29. Hvor er der en fra, hvor? Er der? Ja. Ja, det kan jeg godt. Lad os tage den. Man kan se ham igennem mappet, seriøst. Altså, det er så OP, altså det. Nu behøver man ikke, nu. Så dem, der hacker, ikke? Altså, nu hacker vi jo også, altså. Man kan bare se ham igennem mappet, altså. What the. Hvad var det? Ja, nemlig. Og det sagde Sikkev også. Ja. Ej, har du kun Iron Dagger? Ja, hallo. Jeg har købt, Tesla. Altså, kun 2. Jeg fik heller ikke noget for det der. Så lad os prøve at dræbe. Åh, scheisse. Han er 27, mand, på Diamond Armor. Er det ikke lidt, jeg kan teleport, men jeg er ret sikker på, at jeg ikke gør det. Godt. Nej, så dør sgu da. Ja, her. Jeg gider sgu da ikke teleport derovre. De har telekød. Hvad nu? Ram seng. What the shit? De idioter er på. Hvad gør jeg? Jeg er død. Det ser jeg godt. Jeg tror, jeg er død. Hvis du døde, ikke også? Jeg er ret tænker på, at jeg er død. Han burde, hvis du døde. Jeg er ret tænker på, at jeg er død. What the? Altså, what the? Jeg havde en telepod, men han havde fucking stik i, altså. Det kæmper bare deres base helt. GG. Vent, er level 10 max? Level 10 er max, det var sgu det. Derfor, vi ikke fik flere. En af dem må whisper. Easy! Jeg tror, det er derfor, vi kunne dænge. Vi fik ikke flere. Level 10 er max. Hvad? Level 10 er max. De er alle sammen level 10. Men det skulle det bare el jo. Fordi de skal man jo ikke få mere forge. Præcis. Så bliver man ikke alt for OP. Ved at spawn camp. Jamen så kan man jo ikke få flere master points. Præcis. Så bliver man ikke alt for OP. Man skal What? Man skal ikke blive alt for OP jo. Umiddelbart.
Det vil jeg ønske, man kunne... Ej, grøn. Ej, til dem. Ui, jeg ser dem op til det, det er min yndlings. Men til at svare kun efter dem, for de skib ser vi også i. Jo, eller, men lad os, jeg mener, at vi... Eller, okay, er vi ved sådan der grøn? Vi er rød, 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 vi er rød. Hvad og hvem er det? Blå. Og hvem er de? De står ved grøn. To eksel og ås, der. Vi er rød, og hvor grøn, hvor grøn, hvor grøn. Og vi er, så lad os pusse blå først. Men ven, hvem er vi ved siden af? Hvem er det der derovre? Og, men, så lad os bare pusse dem først. Og der er en af os, der skal tage sengen, fordi så kan det være den glitcher, ikke? Så Og jeg tager sengen. Og du tager sengen. Jeg tog sengen sidste gang. Okay, blå luk. Jeg har på fornemmelse af, at gul er rimelig hjem. De pusser sig derovre. Ja, jeg synes, jeg elsker det, her med map, seriøst. Og jeg bare, men kan du købe blok, fordi skal jeg lave combat? Ja, bro, vi kan begge to. Okay, eller vi kan bare begge to købe blok. Men så lad os bare begge to købe blok. Fuck, jeg bygger først. Nå, vi pusher. Nå, vi pusher. Pusher gul, okay. The pain in me. Oh, vi har ikke engang nok blocks. Køb nogen. Køb det. Jamen, jeg bare, så lad os bare udlægge nogle af dem. Men det var også det, jeg ville gøre, jo. Der var også en af dem. Men vent til, lad os bruge ved siden af. Ikke så der, det var den, jeg ville udlægge. Kom, Albert. Abbe, lad os gå tilbage. Hvorfor? Vent. Ja, fordi jeg har fire diamanter. Jeg fik XP det der. Vi ikke opkaldet noget. Er du oppe, man kan købe... Er du oppe, man kan købe... Hvad nu? Hvad skal jeg opkaldet af mit svær? Er du oppe, man kan købe wooden svær? Eller skal jeg opkaldet af min scythe? Er scythe også god? Skal jeg prøve den? Eller jeg opkaldet lige scythen heller, okay? Oh eller, my god. Eller endelig har de ændret billedet af scythen. Før var det den der guld scythe. Klar. Det ved jeg ikke. Nej, jeg er ikke derovre, jo. Det er. Du har bare bygget alle mulige random stuff her. Jeg kan ikke komme igennem, jo. Jeg kan ikke engang se... Bo, dy, jeg kan ikke komme i... Oha, det er OP. Nå, men jeg har... De er super low, de er super low. Nej, de var ikke. Nu er de super low. Før var de ikke super low. Jeg tog scythen. Er den ikke bare god? Det er den dårligste. Tog du scythen? Ja, men jeg skal prøve den, eller? Nogen skal jo prøve den, ikke? Hvad tog du? Så tager du hammeren. Jeg kan ikke engang købe iron armor. Men jeg kan godt købe iron armor. Så lad os pushe. Godt. Blocks. Hvad tog du? Jeg kommer level. Altså, man skal jo prøve at se, om den er god, jo, altså. Men der var de. Okay, kom så. Tag seng, skynd dig. Se, han har også opkaldet sig, fordi den er så god. Jeg sagde det jo. Oh my god. Hello. Jeg dræbte den ene. Yes. Ja, flygt, så kommer jeg. Jeg flygtede. God. Jeg har 6 mæssige. Nej, den er Diamond Gun, jeg skal ikke drippe mig. Det har jeg prøvet før. Mm. Hvor jeg havde syg og loot, og så dræbte den. Jeg har 9 HP. Ja, jeg kan ikke hjælpe dig, jeg har 9 HP. Jeg vil sådan set på begge omskuer. Flot. Det er derfor, man skal have sej. Okay, så. Jeg kan ikke opkrydde det. Jeg må lige opkrydde det her. Lad os opkrydde det sejfen her. Anyway, push. Kom, lad os push. Men jeg skal bare lige... Dør. Og nu starter jeg med storm, så det er faktisk lidt OP, er det? Nej! Jeg gider ikke det der. Men han hacker! Nå, det er Whisper. Jeg mener, jeg dræber ham. Jeg fik 4 diamanter, eller? Har du opkaldet Team Chat? Kom. Eller jeg kom bedst ud. Kommer du? Jeg skal lige opgradere. Så sygt dog, bro. Jeg har lige sagt det. Jeg skal også bare lige opgradere buen, ikke? Ja, nu går jeg ind i midten.
nu pusher jeg. Nej, jeg kan ikke engang få det seng. Og var okay, jeg skal ind i midten, så. Jeg er lidt ligeglad med min seng. Jeg har 12 i 5, så ja, lad os bare lad dem tage vores seng. Der er drills. Nogle er det derfor, gubben. Du sagde den der. Oh, ja, nej, det er lige meget. Okay, lad os tage bare med. Så lad os faktisk se, hvad er bedst. Siphon eller se, han flygter for mig. Siphon er bedre. Bam. Og han løber fra mig med moral. Han havde et egnet svært, jeg har et egnet Siphon. Altså, jeg kan købe crossbow, men altså, jeg kan ikke købe. Jeg bliver. Hjælp mig. Hjælp mig. Hvad med, om jeg hjælper dig? Jeg lige går over til. Yes, men jeg unlocker crossbow nu. Unlock the crossbow. What the fuck? Så kom jeg til at gå en gym. Bra. The pain in me. Jeg skal ikke. En misser er ikke over ved, okay? Der er heller ikke over ved mig, men altså. Men altså. Vores religion er England. Grabberen. Lad os se, hvor meget skade her. Åh, okay. Og han flygter over til de andre spacer. Jeg kom til at skrive ned. Det var ikke med vilje. Jeg blev lige budt. Det er Guds Whisper. Dæk mig. Jo, dæk mig, jeg skal op på det. Har jeg lige fundet en glitch? Ved det. Hvis du trykker opgradere, så bare gå ud af den lige med det samme, ikke? I know. Jeg mener, hvem? Det mener det. Jeg ved ikke, hvem? Hvem er det? Motherfucker. Jeg er for sygt. Og hvorfor kan jeg ikke ramme sådan noget? Oh my god, jeg rammer ham. Hallo. Ja, han hopper ned i vunden. Her er han død. Han siger mig, at jeg kunne ikke whisper, men der er nogen, der har taget sig. Nå. Men Abba, hvis jeg pusker den jo. Og jeg leverer lige, hallo. Okay. Og så er det bare om, hvad jeg skal opgradere. Jeg tror, jeg opgraderer crossbow. Og jeg har noget armor. Hvordan gør man den her glitch, når man sådan går ud? Men hvordan gør man det der, når man går ud og sådan opgraderer stadig? Hvor er du? Der er nogen, der pusher mig. Ah, de pusher mig. Jeg kommer. Jeg er død. Hello, han er whisper. Whisper baby. Lad os pushe ham. Ja, han er low, man. Jeg kan jo se på, om han er low. Ja, han bruger sin whisper. What the fuck? Whisper han glitchet lige. What the? Man, sugar. Hvor jeg tager det af. Sugar daddy. Hvad? Hvad der? Jeg tager det af, okay? Ja, men hvordan gør man den der glitch, når man sådan opgraderer os? Er der en, der er bygget med det her også? Og fuck, han er der. Hjælp mig. Jeg er ikke derovre. Vent lige. Kom over. Han er egentlig syg. Det er han ikke. Jeg kan se, han er. Jeg kan ikke dække dig. Tag seng. Okay, godt. Nej! Han er bag dig. Jeg ved det. Nej, han er ikke. Ingen trappe. Jeps, han flygter. Det er teamteammeter 3. Ingen trappe. Jeg er bare bedre. Jeg kan ikke skudtes. Hvorfor dør jeg hele tiden? Brr. Okay, så skal jeg købe. Jeg køber en. Sorry. Okay. Okay, godt. I sleep here, er der en, der sidder. What the? Ayo! Hvordan er det ayo? Du ser alt ayo. Det er det også, ja. Okay. Har du set skyen? Det ligner sådan lidt anime. Altså, de ser lidt mærkeligt ud. Lige da jeg så skyerne, så kiggede jeg udenfor. Eller... jeg tror, du mente i virkeligheden. Hakker.
Eller lå? Han kan ikke skudtes. Bror, man. Så behøv. Se, kan du se, om der pusher mig der? Han crusher. Det gør han ikke. Det var det, jeg sagde, du skulle se, men altså, det gør så push med. Det er god idé. Købe diamant. Tælle på. Ja, det var en god idé. Nej. Nå, og noget TNT. Kom, jeg skal lige have noget vand. Okay. Fuck! Ja, jeg skal lige have noget vand. Ja, ja, eller nu stoler jeg ikke på den her. Nu tabte jeg på grund af, at du gjorde det der, mand. What? Er jeg allerede level 4? Huh? Guys, lad os gå i lobby. Lad os ikke sige det til dag. Shhh. Ti stille. Shhh. Ikke sige noget. Og det er musik, der er ordentligt vibe. Prøv at se der. Sådan. Hum. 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 Nå, det er det her item i spillet. Ah, shit. Hallo? Se, og så kan man bare holde den inde, og så kan man bare... Tab du? Ja, fordi du afspiller det der, alle de der lyde jo. Hør. Og så kan man bare holde den inde, og så kan man bare... Er det for videoen? Det tænker jeg. Vi har tjekket alt ud, og så lige tjekke her. Og der er alle de der ting... Okay, vi har ikke tjekket det der hammer ud, okay? Og så er nogle ting der... Ting der, og ja, Nå, mange tak fordi I så med på videoen. Og der kommer der gratis kids. Og jeg er allerede level 4. Ja, ej, nu kan. Men faktisk, før vi lige slutter, så skal jeg lige kunne åbne de her crates, fordi jeg har 2. Det har jeg. Og ellers andet navn. Kid rental ticket battle pass. En 4 stjerner. Hvor mange har jeg dem nu? Men jeg har 3 af dem. What? Hvorfor har jeg 3 af dem? Oj. Så lad os tage den her. Man skal bare... Og så... Alchemist. Evil emo. Okay, ja, den er dårlig. Nå, mange tak, fordi I så med på videoen. Vand, hallo. Det er ikke den, der skal sige det, ligesom han sagde. Nemlig, så kom. Lad os have den der vibe musik. Okay, godt. Så der. Okay, ja. Og vi ses i næste video. Hej, hej. Det er fordi, jeg laver en dans. Noob! Se ham der noob, der er på min skærm. Hej hej.